Velkommen til Mindhelper. Vi skal nu i gang med en åndedrætsøvelse. Hvis du laver øvelsen flere gange, vil du måske lægge mærke til, at oplevelsen forandrer sig fra gang til gang. Sæt dig et roligt sted, hvor du kan være uforstyrret, mens du laver øvelsen. Sæt begge fødderne på gulvet, og prøv at sætte dig med rank ryg. Du kan også vælge at lave øvelsen liggende, hvis det passer dig bedre. Luk nu øjnene eller kig frem foran dig, uden at kigge på noget bestemt. Vend din opmærksomhed mod dit åndedræt. Tag en dyb indånding, der går helt ned til maven. Og lad derefter åndedrættet vende tilbage til sin naturlige rytme. Og lad det være, som det er, uanset hvordan det føles lige nu. Mærk, hvordan luften kommer ind i din krop og forlader den igen. Måske kan du mærke, at luften passerer ved næsen. Måske kan du mærke, at luften er mere kølig og tør, når du ånder ind, end når du ånder ud. Måske kan du ikke rigtig mærke noget. Følg nu indåndingen hele vejen gennem næsen og ned i lungerne. Mærk, hvordan lungerne fyldes og tømmes for luft. Og mærk, hvordan brystkassen udvider sig og trækker sig sammen. Læg mærke til, om der er noget, der strammer, eller på anden måde gør det svært at trække vejret. Uanset hvordan det føles, er det helt i orden. Bare lad det være, som det er. Prøv nu at mærke, om maven bevæger sig en smule ind og ud i takt med åndedrættet. Mærk, hvordan maven måske hæver og sænker sig. Hvis maven er helt stille, er det bare det, du lægger mærke til. Du kan nu vælge at holde opmærksomheden på det sted, hvor du tydeligst mærker åndedrættet. Det kan være, at det er ved næsen, brystkassen, lungerne eller maven. Eller det kan være ved at følge luften hele vejen ind og hele vejen ud af kroppen. Bare mærk, hvordan det føles lige nu. Når der indimellem kommer tanker, så læg lige mærke til, hvad de handler om. Og giv så venlig slip på dem, uden at forsøge at tænke dem færdigt. Hver gang du opdager, at din opmærksomhed er flyttet væk fra fornemmelsen af åndedrættet, vender du stille og roligt din opmærksomhed tilbage til vejrtrækningen. Det er helt naturligt, at tankerne kommer, så der er ingen grund til at blive irriteret over dem. Bare registrer, hvad de handler om, og vend så opmærksomheden tilbage til åndedrættet. Lige så mange gange det er nødvendigt. Hver gang vi vender opmærksomheden tilbage til åndedrættet, træner vi vores opmærksomhed. Fortsæt med at lægge mærke til dit åndedræt. Til luften, der suges ind i kroppen og forlader den igen. Lige nu er der ingenting, der skal være anderledes end det er. Alt er ligesom det skal være. Og du er ligesom du skal være. Åndedrættet er altid hos dig, og kan være dit anker til at holde fast i dig selv og din indre ro. Gør dig nu klar til at afslutte øvelsen og vende tilbage til rummet omkring dig. Du kan lige så langsomt åbne øjnene og måske bevæge dig lidt. Læg mærke til, hvordan du har det lige nu. Og husk at takke dig selv for, at du har lavet den her øvelse.